bier. Kom on. Kom on, jeg gik forbi deres villa for lidt tid. Så, bliv ved med det. De fisker. Ja. Hvad fisker de? Heder. Heder. Har de fanget nogen? Ikke endnu. Nå, hvor kan de så vide, det er geder? Det lader de, jeg kommer ind i båden. Jeg skal sige, at jeg interesserer mig meget for løsfiskeri. Har de været i Mumba Mumba? Der var jeg nede en gang sammen med Stanley. Vi var nede og hentede lidt sat. Der traf vi Clara Witt. Du var nede og spillede Jeppe på bjerget. Til fordel for en tullehund, der kunne give bode med ørerne. Jeg havde engang en underlig oplevelse i Montevideo. Jeg sad foran en café og savlede benene af bordet, mens jeg ventede på kælderen. Det var en pudsig lille mand. Han var så lille, at verden havde kittet revnerne mellem gulvbrædderne til, for han endelig skulle falde ned imellem dem. Han hed Minus. Han var kommet til Montevideo af en fejltagelse i en kasse rosiner. Jo, jeg har fisket meget i min tid. Jeg har fanget valer i en kommodeskuffe. De ved, hvor vanskeligt det er at finde en kravesnap. Har de været i Milano? Nej. Det er en blomsterbrænd nede på Gamle Kongevej. Jeg havde engang et sjovt tilfælde i Madrid. Jeg så en stor, tyk operasanger, der punkterede midt i en duet. Han kom til at stikke sig på primadonnaens album. Haha! Holder de her at flyve? Jeg kendte engang en ung dame, der hed Evangeline. Hun holdt så meget af at flyve. Sådan da vi sidder oppe i rådhustårnets varme ende, så siger hun, hør Hannibal, kan du ikke tage mig med op og flyve? Jo, med fornøjelse, Evangeline. Jeg har en skolekammerat, der er flyver ude på Lundtorskepladsen. Kom, lad os gå ned og tage dig op. Og vi gik ind og tog derud. Han var forfærdelig og sværdig, altså. Jeg ved noget om ham. Så sagde han, jo, jeg vil gerne flyve for jer, men på én betingelse, du. I må endelig ikke tale til mig, mens vi flyver. Ikke et ord, sagde. Så gik vi op. Først han, så jeg, så Evangeline. Det var det videre høfligt, men jeg var så nervøs. Så startede vi flot over en boksserie. Da vi havde fløjet en halv time, så vender jeg mig om for at hilse på Evangeline, så hun væk. Nå, jeg tænkte ved mig selv, den er ved at sige noget, det går nok alle sammen. Da jeg sidder hjemme i formiddag, så ringer det på døren, jeg kunne ikke lukke op. Der står en lille herre, han så meget alvorlig ud. Så siger han, undskyld, jeg har mistet den ene arm. Som hun sagde, den er ikke her. Jo, jeg har fint til mig egentlig. Har det været i Petrograd? Det var det, der hed Randers før. Tænk, der går jeg ind i en forretning og siger til ekspeditrisen. Godmorgen, folkens. Har de kopper? Nej, sagde hun. Det er bare lidt forkølelse. Jo, jeg har fint til mig i min tid. De kan tro, det var en gang over for de frontlandsbankerne, sammen med hans hår, de ved, fra gamle venner. Og hver gang vi stak ud og trak i land, så var der bil. For det var fedt. Det var noget andet end de her antioser, vi fanger her. De var så store, ja, de kunne være inde i stuen her. Og det var valgfisk. Valgfisk? Nej, det brugte vi til mad. Godmorgen, herr Meyerbeer. Godmorgen.